Welkom tilbage. I dag så skal vi spille Mad City igen. Og jeg aner ikke, hvad vi skal gøre. Jeg tænker, vi skal røre nogle ting. Nice. Jeg tænker, vi skal være igen. Det var bedre. I dag så er jeg lidt frisk, og jeg er ikke sådan forkølet ligesom sidste gang. Altså, hvor jeg sagde... smutter lige. Skrifty stud idus. Godt, lige tjekke lige den. Så vi prøver igen. Nu håber jeg virkelig, at det her det skal blive en god server. Eller også bliver sure. Scripty Studios. Studios. Okay. Yes! Endelig! Beklager den der underlige lyd. Så nu. Der er vist nogen, der har lavet en kæmpe brud her, hva'? Okay, det der. Du er spyld. Jeg pickpocket ham. Let's go. Åh nej, skynd jer. Jeg skal bare lige have den der. Yes. Skål. Yes. Let's go. Jeg skal lige have nogle flere våben, ikke også? Et bat on. Shotgun og Digo. Og så skal vi have mit svæt. Almost done. And I can see I'm a little idiot. Jeg bliver klart at sige idiot. Nej, han drog min taser. Men den gik væk lige med det samme. Så vi tager min buzzard. Her er min buzzard. Den er lækker. Okay. Heise, du flyver i en dårlig helikopter. Du er lækker. Ja. Du må gerne komme med. Kom nu. Sæt dig. Okay. Det er bare sådan en lille en. Nej, du må ikke skyde helikopteren. Den kan gå i stykker. Nå, det ser ud som om det er klum af åben. Det er lang tid siden før, det er spillet Mad City. Det passer da lige perfekt. Become a villain. Røv cargobåden 3 gange. Som en kriminel. Så jeg tænker bare, at vi tager en smut til klubben. Grøn, gul, rød. Grøn, gul, rød. Grøn, gul, rød. Trigod. Tak. Jeg gider ikke med det der trigod. Vent. Jeg hører lige nu.
Give me this deal. Zack, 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 zack. Okay, let's go start. Beep, boop, bop, beep, boop. Hello, motherfucker. Okay. Let's come! Dude, there. Hello, yes, guys, superpower. Mai has superpower. Mai has superpower. Bye, have a great time. Stupid afflictor. Oh, afflictor. Ej, hun er så bang. Jeg har en idé. Lad os jagte hende. Ej, det er da bare sådan en god idé. Det er slet ikke farligt at fyre missiler efter andre. Nej, nej, nej. Okay, hvor er hende der? Dame, som der er lidt bange. Vent, var det hende, jeg spillede med sidst? Min kære ven. Ser du nogen? Oh. Oh. Dø. Let's go. Take 7 steps. Yes! Let's go! Oh, hvem er det? Yes! Jeg er klar i en af mine missioner. Let's go. Nå. Hvad er der at ryge? Er det bare mig, eller er der to røde rum på den? No way. Hallo. Din skidt. Seriøst, hvis jeg kan ramme ham der, ikke også? Med de her dumme. Hvorfor er du en hero, din idiot? Okay. Nu er situationen! Der er en sindssyg idiotisk hero! Men, pæn, du er en shotgun. Den er god til at ramme. Nå, han er død. Godt. Okay. Vi tager juvelbutikken, ikke også? Så får vi lige $5,000. Ham der Mitch, ikke også? Han har missil og en minigun. Den der stampe, halløj, han kan op højt. Jeg må skynde mig at tage alt det her stof. Før den der underlige hero kommer ind. Kom nu. Jeg kan ikke lide de der heroes. Han affyrer missiler. Han er slet ud. Åh, han er i live.
Og det er jeg ikke. Vi kan se kampen. Men jeg vil gerne være med til kampen. Fighter de stald. Er hun dum eller hvad? Ah, der var hun jo. Hun er lidt idiot, hende der. Jeg ved, hvor hun egentlig er det. Kom nu her. Ja, ja, ja. Den droppede. Hvad er det her? Proton. Endelig. Kom nu. Yeah, 3, 2, 1. Nu. Hvad sker der her? Nu er det bare en dumme hiver. Okay, vi har en jetpack, ikke også? Den er god at have. Så du kan flyve op i, mens der er du skidt med rum. Men fik jeg overhovedet en jetpack i den sidste video? Det kan jeg ikke engang huske. Hello there! Men... Åh oh, nej, Carbo Bow, den er kom. Åh oh, nej. Hvad siger I, venner? Hvad? Jeg er meget smuk. Lad os tage min sværd. Kom med, alle sammen. Kan du sætte dig? Sæt dig. Yeah! Okay. Hvorfor har jeg ikke nogen granat? De skader 4 os. Oh, perfekt. Du kom ikke ud. Nå, det var det. Kom. Er du en heldig vinder, eller hvad? Skal du lige med en luksus driver? Så nu skal vi ind og have premium gun. Oh. Yeah. Så har vi den lækre gun. Nå, hvad skal vi røve? Hovedet. Kom. Ah. Okay, nu venter vi bare her, ikke også? Ja, det ser godt ud. Og så kommer toget. Oh. Sikkert et dårligt tog. Den er da meget flot. Tænk engang, jeg ikke engang er død endnu. Det vil jeg nok sige til mig selv. Du har ikke fået lov til at være herinde, din skid. Hvor er du? Nej, du må ikke det.
Godt, nu når jeg har afleveret de her dollars og sådan noget, jeg tager bare lige en hurtig smut herhen. Ikke også? Sådan der. Sådan, så har vi rådet det her sted. Hvorfor påvirker det her ildhaløje? Hvorfor påvirker min jetpack det her ildhaløje? Hvor er det irriterende? Eller hvorfor? Ja, okay. Godt, så skal jeg lige få rødet det der. Eller nej, så skal jeg lige til Svendinger, så kommer jeg tilbage igen. Der kommer til at tage et stykke tid, så jeg siger farvel.